Så er vi bevæget os ud på vores lille vandring her. Man skal tænke på, at Bodil, hun har faktisk hun har 3 år på banen med at trække. Hun har været rigtig dygtig til det. Så nu går vi her, fordi det vil jo være, hvis du har en med i byen, eller hvor du nu ellers går, så skal hun jo gå på den her måde. Og det er jo, hun snuser, bare hun ikke kommer ud og trækker og vrider armene løs på en. Og så for at gøre det nemmere for sig selv, så går man i midten af vejen. Ikke ud til siderne, især når det er hanhunden, når det er vigtigt. Men vi har jo meget vildt her, alle mulige dufte, og vi giver hende godbidder sådan rimelig langt tilbage, bagud bag benet, fordi ellers så kommer hun til at gå ind foran, og så er det, de går sådan helt skævt. Så, og det er jo fint nok, hun gerne vil have godbidder, når vi går her, så er hun heller ikke i stress. Hun har været meget stresset. Jeg kan også mærke, at hun drikker heller ikke så meget vand mere, som hun har gjort. Hun kunne simpelthen tømme nogle skåle i løbet af no time. Og det kan vi altid se, at så, når de ikke er lige så stressede. Og hun har nogle gode ben, hun kan ligge og knave i, i stedet for at spolere ting og sager. Til så at sige, at ejerne har for lang tid siden holdt op med de her driftleje. Men det sidder stadigvæk i hende, og det har hun været rigtig god til. Hun bliver fuldstændig helt ustyrlig, når hun ser en bold eller noget. Så vi har kørt meget med, at hun ikke skulle tage bolden, og så få en godbid for ikke at køre på de der. Så vi skal lave nogle andre lege med hende. Så prøver vi det. Vi kan jo lige vende om. Sådan der. Nu kigger også lige på hestene. Hun kan lugte dem. Ja, de er derovre. Og, det er jo, og jeg kan godt lide, når de bare går og kigger sådan her, og bare går og er. Og Martina holder sådan, altså når hun kommer, det er ligesom, vi holder det samme tryk, så hun ved, når det er hertil og ikke længere, ikke? Så det var lige lidt herfra. Jeg vil lige se. Jeg venter lige med at stoppe, fordi hun har fundet færden af noget. Så holder Martina bare det samme tryk hele tiden. Hele tiden holder hun det samme. Hun slipper det ikke. Der er simpelthen så meget herude at lugte. Så venter vi på, at hun fravælger det der og kommer ind til Martina igen. Og det gør hun jo ikke, før hun kigger på hende. Nu står hun lige og scanner. Så lige så snart hun vender sig om og kigger på Martina, hvad skal vi? For hun lever jo i det der billede derude. Altså der er rå og alt muligt, der er gået herude, og der dufter alt muligt. Så nu venter vi på, at hun tilvælger Martina. Når hun gør det, så bliver Martina rigtig, rigtig glad for, at hun har tilvalgt hende. Og det er jo her, man skal have tålmodighed. Ja, yeah, sådan der. Det var det, vi gerne ville have. Sådan der. Så smutter vi herfra.